Velkommen til Vulkanen episode 30. Hvis I ikke allerede kender til Vulkanen, så er Vulkanen altså Judex og min Minecraft-serie, som vi altså laver pt. Du kan altså se alle episoderne på linkerne i beskrivelsen ind til en playlist, jeg ligesom har lavet på min kanal. Men i den her episode brækker jeg alle mine knogler ind i Minecraft. Men som altid får jeg også lidt recap på, hvad der er sket i sidste episode, før vi går i gang. Før videoen lige starter, vil jeg bare lige sige til jer alle sammen, at hvis I ikke er subscribet, må I super gerne gå ned og trykke på subscribe-knappen under videoen her. Jeg nærmer mig 75.000 abonnenter, og det er altså kun med jeres hjælp, at vi kan komme derop. Det er helt gratis at abonnere. I kan altid ombestemme jer. Please gå ned og abonnere, og lad os så komme i gang med videoen her. Hvad er det, vi skal, Cetus? Du skal bare fortsætte denne vej. Ja, okay. Træd Cetus. Ind. Cetus, hvorfor skal jeg det her? Hvad sker der? Hvorfor Træd er du sådan ind. Her lige nu? Hej med dig, Judex. Hej, det er jo... Velkommen til. Jo, tak. Det er, at jeg... Huh? Vent, okay, Hvem, hvorfor er det dinosaurer? Jeg ved ikke lige, hvorfor der er en dinosaurer her. Det er sådan lidt mærkeligt. Cetus, jeg tror bare, at du skal... Cetus, ved du hvad? Jeg løber lige lidt væk, og så... jeg må næsten kunne et eller andet. Okay, Cetus, du overlever lige, okay? Så du har fået superkræfter nu? Ja, det kan man godt kalde det, tror jeg. Altså, du må gerne prøve at læse bogen, hvis det er. Altså, hvad... Du er den udvalgte. Altså, hvordan var det, du fik den her, siger du? Jeg forstår han gav mig den. Ham der, den der kæmpe gud, han gav mig den. Og så prøvede jeg bare at teste mine kræfter, og så bum, det virkede. Så har jeg bare alt muligt, jeg kan nu. Altså, hvis jeg gerne vil have et lyn til at slå ned, så kan jeg gøre det. Det er jo sindssygt, altså. Det giver jo ingen mening. Det er jo ikke menneskeligt, at man kan sådan nogle ting der. Næh, men det er det nu. Jeg har bare rendt rundt og lidt efter blomster. Fordi jeg skulle have blomster til min koala, og jeg har skaffet 45 blomster mere. Altså. Jeg har sindssygt mange blomster til min koala. Altså, du siger bare lige noget, ikke? Jeg har altså aldrig nogensinde hørt om, at koalaer, de kan lide blomster. Den her koala kan godt lide blomster. Jamen, hvordan ved du det? Prøv lige at kigge. Vi skal faktisk stoppe med at kalde den koala. Jeg har faktisk fået et navn til den. Har du fået et navn til den? Hvordan har du fået det? Jamen, okay, der var sindssygt mange, der skrev navne og sådan noget. Men har du ikke har du sådan et navneskilt? Et name tag? Har vi en anvid? Vi har et navn... Nej, vi kan godt lave en anvil. Jeg har masser af iron. Her, værsgo. Jamen, lad os lige lave en anvil så. Der. Tag lige noget iron der, og så har jeg mit eget her. Fordi, altså, jeg har fået et navn, og jeg glæder mig lidt. Fordi jeg tror ikke, at du har hørt navnet endnu. Så det bliver lidt spændende, det her. Tak skal du have. Super duper, vi sætter den der. Og navnet er simpelthen blevet det her. Ja, tak. Lad os prøve. Hvad er navnet? Jeg sætter det på. Er du klar? Okay, ja. Ja, tak. What? Du kan da ikke kalde den Bumle også? Nå, vent, det er C. Nå, nej, det, Coco! Okay, Bumle og Coco, det er overhovedet ikke det samme navn. Men prøv lige at overveje, hvor sødt det lyder. En koala, der hedder Coco. Det er faktisk et virkelig godt navn. Prøv at skrive ned i kommentarfeltet, hvor godt I synes, det navn det er. Men at Bumle selvfølgelig er et bedre navn. Nej, det nej. Det synes jeg overhovedet ikke, det er. Men nu står Coco simpelthen inde i basen her, og nej, Bumle faktisk, kan være... Jeg vil faktisk lige sige noget. Jeg synes faktisk, at Coco er et rigtig godt navn til en koala. Så, ja, så der, har du ramt, der har du faktisk ramt spot on. Den vil jeg gerne give dig. Det har jeg. Ja, lige præcis. Ja. Mm. Eller det har seerne. Det er faktisk seerne, der har skrevet det her. Ja, det er det faktisk. Oh my god. Men Cetus, jeg har jo superkræfter og alt muligt. Altså, jeg kan jo gøre alt muligt. Hvad skal jeg kunne gøre her? Skal jeg lige prøve at gøre noget? Men er du sikker på, at du bare kan gøre alt sådan noget? Det ved jeg ikke. Altså, kunne du ikke trylle os væk fra øen, måske? Nej, det ved jeg ikke, om jeg kan. Men jeg kan måske... Nu skal jeg lige prøve at se her. Hvis jeg nu gør sådan her, og så... Jeg skal lige mærke efter her. Ej, jeg ved ikke, om det her det bliver... Det ved ikke, om det bliver for meget. Hvad du prøver på lige nu? Prøver. Hvis det virker det her, så er det vildt! Du fjernede vandet! Wow! Ej, det må du lige sætte tilbage igen. Det går ikke, at der mangler vand her. Kan du få det tilbage? Det er selvfølgelig rigtigt. What? Det virker mega godt. Hvordan virker det der? Det giver... Ja, tak! Det giver jo ingen mening, det der. Hvordan? What? Jeg ved ikke, hvordan jeg kan alt muligt. Altså, det er ret vildt, faktisk. Altså, det giver ingen mening. Altså, hvorfor har jeg ikke fået nogen kræfter eller noget? Ja, det ved jeg ikke. Det ved jeg da heller ikke. Det giver faktisk ikke lige nogen mening, nej. Jeg synes det også, jeg skulle have... Kan du ikke sætte den der kiste tilbage? Altså, prøv at den der kiste står herinde stadig. Du kan godt lige lægge Pierre i den, ikke også? Ja, men han ligger jo oppe på græsset nu og tager sol, kan man sige. Ej, han ligger ikke og tager sol. Du har taget ham ud af hans kiste. Du er nødt til at sætte ham tilbage. Okay, fair nok. Men så kan jeg tage den med? Jeg kan ikke samle den op. Det kunne jeg godt. Sådan. Ja. Nå, jamen så løber jeg altså lige op med den. Men jeg tænker altså også, at jeg kommer nok til at bruge dagen lidt ude. Fordi at, altså, jeg har jo de her kræfter her. Jeg tænker, at jeg bliver nødt til lige at teste, hvad jeg kan.
Jamen, jeg forstår det faktisk godt, fordi det er nok en meget god idé lige at vide, hvad du kan, også hvis du kan få os væk fra øen på en eller anden måde, og det ville være fantastisk jo. Ja, lige præcis, men du har faktisk altså fuldstændig glemt det bedste af det hele, fordi at vogteren, han er jo væk. Så ja, det sagde du godt. Der er ikke nogen, der befaler. Men du er sikker på, du er sikker på, at der ikke er flere vogtere end en? Nej, altså det er altid ham, der jeg har snakket om, eller sådan med, men han sagde godt nok, der er flere. Men, altså. Ja, jeg tænker, der er flere end en. Det giver ikke nogen mening, at hele Eldorado skulle være vogtet af én vogter overhovedet. Nej, det er selvfølgelig rigtigt nok. Var det egentlig Eldorado, du var nede i, eller hvad? Nej, jeg var ikke nede i Eldorado. Altså, det var sådan en kæmpe guldboks af en art. Ja, altså, og så stod der bare sådan gud. Nå, Silas, jeg har ikke tid til at fjolle rundt og snakke med dig. Jeg skal altså op og prøve at teste min jeg skal også ind og give nogle blomster videre til min koala herinde, til Coco. Ja, det er i orden. Hej, hej, Silas. Ja, hej. Nå, hvor er du en sød lille koala, Coco. Altså, kunne du tænke dig nogle flere blomster? Er det sådan der? Ja. Kan du spise dem? Kan du spise blomsterne? Du gider slet ikke spise. Prøv, nu har jeg brugt så lang tid på at samle blomster til dig. Du skal spise dine blomster. Og jeg er altså også nødt til at lave et eller andet noget hyggeligt, sådan hvor en måde, at Coco kan lege herinde på. Det er vi nødt til at finde ud af. En eller anden sej måde, at Coco kan lege på. Hvad hvis vi sætter det her op egentlig? Det kunne være ret hyggeligt. Okay. Altså, det er ikke fordi, man kan se sådan super meget, men det er da meget nice, at det er herinde. Har vi ellers andet, Coco kunne have? Vi har noget sandstone. Vi har ikke rigtig andet, vel? Hvad hvis jeg sætter... Nej, det kan man ikke fjerne igen, hvis jeg sætter den. Det ville måske være dumt. Have andre ting at sætte. Altså, vi har noget gravel, jeg måske kunne sætte til Coco. Jeg ved ikke, om det er... Er det måske dumt? Altså, vi kan lægge lidt gravel hårdere. Jeg ved ikke, om det er noget værd. Det kan godt være, at Coco kan være der. Kan vi lige skubbe dig derover? Værsgo, Coco. Kom du bare herover. Du kan også få nogle blomster herover. Ikke også? Sådan der. Værsgo. Der er en masse blomster til dig. Nå, du ser så fin ud. Prøv lige at se, hvor sød Coco ser ud. Kan I ikke lige skrive noget kommentarfeltet, hvor sød Coco er fra 1 til 10? Jeg synes, Coco er en 13 ud af 10. Det vil jeg klart sige. Undskyld, hvad sker der lige? Er det der piratpigen? Hallo? Hallo? Hey, så stopper vi. Så stop. Hvad laver du her? Jeg laver ikke noget. Jeg har ikke set dig i, jeg ved ikke, hvor lang tid. Nej, jeg har heller ikke set dig. Men hvad laver du? Altså, det her, det er vores sted. Du kan ikke bare komme rendende. Ja, hvad ligner det, jeg laver måske? Jeg ved ikke, hvad du laver. En ting er sikkert, at du er over ved mit sted lige nu. Eller mig og Judiks sted, kan man sige. Nej, er det en Mariehøn? Prøv lige at stå hvor? Der. Der er ikke nogen Mariehøn her. Nej, herude. Prøv lige at kigge der. Prøv lige at der er der. Ingen... Nej, jeg skal... Kan du stoppe? Jeg er hurtig. Så stopper vi. Du skal ikke stjæle. Det der. Jeg stjæler lidt, men det er min ting. Kan du lægge det tilbage igen? Ja, ja. Prøv, du skal ikke komme og stjæle her for os. Men det er dig, der stjæler det der for mig. Jeg har ikke stjålet noget som helst. Du tog ikke tingene med dig. Og prøv at, den der finder det, ejer det ikke også. Det er sådan, det fungerer. Og du har også stjålet for alle mulige andre. Du har været ude og plyndre for at få fat i alt det der. Det tilhører min afdøde familie. Okay, det tilhører ikke... Jeg skylder dem skatten tilbage. Nej, det gør du overhovedet ikke. Prøv at, det du skylder dem lige nu, det er, at du forsvinder herfra, og så starter du dit eget sted, og måske eventuelt skaffer dine egne ting, i stedet for at stjæle for os. Jamen, det er jo mine ting. Hvad er det, du Nej, ikke forstår? Nej, det der, det er vores skat. Det er en skat, vi har fundet, og det er vores. Det er ikke godtaget. Det er da ikke godtaget. Prøv at, det... du efterlod det, og du efterlod det i lang tid. Vi hentede det et godt stykke tid efter, du var gået væk derfra. Det er da en fin grotte, I har. Det ville være en skam, hvis jeg fortalte nogle pirater om, at du boede hernede. Du skal da overhovedet ikke tro os med at fortælle pirater om, at vi bor her. Nej, det er en sød koala. Den hedder okay, Coco. Okay, den lader du være. Du lader Coco være. Jeg kan godt fortælle dig, at du lader Coco være. Det jamen, går ikke. Så er det godt, at det er en kastedækkert, og jeg kan sagtens kaste den rundt om dig. En kastedækkert? Prøv, nu skal du simpelthen holde op. Du skal ikke tro mig, eller Coco, eller nogen anden herover. Du hører ikke til her. Ved du hvad, jeg skal nok lade være med at tro dig, hvis du giver mig min skat. Du får ikke din... hvorfor skal du have din skat? Prøv at, du har efterladt den. Du efterlod den til mig. Det er min skat. Okay, nu skal du lige huske på, hvem der fik dig væk fra piratøen derovre. Det var mig, der hjalp dig. Ja, altså, jeg lånte dig mit skib til at sejle væk. Ja, men hvis ikke jeg havde været der, så havde du ikke overlevet alle de der dumme pirater. Ej, okay, nu tror jeg lige, vi slapper af med det der. Altså, selvfølgelig havde jeg overlevet. Nej, og jeg har også hørt en lille fugl synge om, at der kom en vogter se derhen. Ham havde du sikkert også stødt på, hvis det ikke var for mig. Ja, det kan da godt være. Men så havde jeg da mindst været sammen med Judix, ikke også? Altså, prøv at... Det hele handler om her, at jeg har hjulpet dig, du har hjulpet mig. Og så har vi sådan set udlignet, ikke også? Det der skat, det er min. Ved du hvad? Det der, det godtager jeg ikke.
Jeg har tænkt mig at kæmpe til døden for den skat. Så hvis ikke du har tænkt dig at give mig den, så udfordrer jeg dig til en duel. Ja, altså nu må du simpelthen holde op med det der. Prøv at nu skal jeg skal lige fodre Coco. Så skal du. Værsgo, værsgo lille Coco. Værsgo. Hey, du kan godt gå væk. Du stjæler blomsterne. Hvad laver du? En duel eller en død Coco? Nej, okay, du skal ikke dræbe Coco. Det er helt sikkert. Jeg mener det. Altså. 3 2 Ja, okay, vi laver en duel. Det er fint. Fint. Okay. Hvordan og hvornår? Ja, okay, jeg ved ikke, hvordan og hvornår, bror. Jeg laver ikke dueller normalt, altså. Bror, jeg lever et fredfuldt liv her i grotten med Coco og med Judex. Og vi hygger os faktisk meget. Har du aldrig haft en duel før? Nej, nu har jeg aldrig hørt mage. Jeg har haft 3912 dueller i mit lange liv. Og ingen af dem har jeg tabt. Så det her, det bliver en fryd for mine øjne. Altså, det er godt nok min daggert. En fryd for din daggert? Prøv, nu må du simpelthen holde op. 3900, hvor mange siger du? 12. 3912 dueller. Altså, tror du ikke måske, du skulle finde noget bedre at lave, i stedet for at gå rundt og duelle folk? Altså, jeg kunne sagtens have lige så mange dueller. Nej. Nu tror du fejl, tror jeg. Jeg har tænkt bare at vinde denne, og hvis du aldrig nogensinde har været i duel før, så bliver det dejligt nemt. Nu skal du lige huske på, hvem der har forsvindingsignatoren her, ikke også? Så tror jeg ikke, du kender reglerne ved en duel, fordi jeg har nemlig også lige glemt det lidt, for jeg må jo faktisk ikke bruge min daggert. Man skal nemlig bruge en pind. En pind? Jeg har ikke nogen pind, og jeg har bestemt ikke tænkt mig at slå dig med en pind. Nå, men det er sådan reglerne er. Men hvis ikke du kender et sted, så kender jeg det perfekte sted. Altså, det perfekte sted? Ja. Jamen, hvor er det henne? Skal vi tage den nu, eller vil du forberede dig lidt? Jeg skal ikke forberede mig til at slå dig. Altså, jeg kunne tage dig ned lige nu, når som helst. Det kunne jeg. Okay. Pas på blomsterne! Ej, okay, du skal ikke kaste blomster. Altså, prøv at det er kokosblomster. Nu kaster jeg lidt... Jamen, jeg skulle bare lige se din reaktionsevne, fordi hvis du blev bange for dem, ja, så var den i hvert fald helt galt. Ej, jeg bliver ikke bange for et par blomster. Prøv at... Hvad er det for et sted, vi skal duelle? Og hvad er det for en... Pas på pinden! Nej, nu skal du stoppe med det der med en pind. Altså, ja, okay. Har du en ekstra pind, eller hvad? Måske er du alligevel lidt... Ja, men det... Har du seriøst ikke din egen pind? Jeg har ikke min egen pind. Selvfølgelig har jeg ikke det. Altså, jeg er ikke vant til at duellere folk. Jamen altså, jeg skal da også bare guide dig igennem det hele. Jamen, er du klar til at sige farvel til dit nærmeste og til din koala? Jeg siger ikke farvel til nogen. Prøv, jeg kommer til at overleve det her, og det gør jeg da i hvert fald. Jeg jamen, altså, du skal tænke på, at det bliver enten dig eller mig, så... Okay, men har du lige set de her muller her, hva'? Har du lige set mine muller? Åh, her, jeg vidste ikke, vi var i Italien. I Italien? Hvad tænker du? Ja, altså, der hænger spaghetti ud af dine ærmer. Okay, der hænger ikke spaghetti ud af mine ærmer. Nu må du simpelthen holde op med det der. Nå, jamen, så er vi i Italien. Nå, vi jamen, er ikke du kan i bare Italien. Følge mig. Jeg følger efter dig, men prøv at... Altså, når jeg giver dig tæsk, så forsvinder du herfra. Er det forstået? Tæsk? Ja, den var god med dig. Hvad i verden er det derude? Ja, prøv at, det er et skib, der ankommer for ikke så længe siden. Og der er faktisk mennesker på øen fra det skib. Okay. Jamen, det kan være, jeg skal udfordre dem til en duel en dag. Ja, det tror jeg ikke, du ønsker dig. Altså, nu vil jeg ikke fortælle dig nogle hemmeligheder, men de er ikke rare mennesker. Det kan jeg godt fortælle dig. Er du trukket i svømmetøjet? Ja, altså, jeg er hurtigere end dig til at svømme. Det er helt sikkert. Jamen, vi skal ud og have en lille dukkert, så bare kom med mig. Okay. Altså, skulle jeg komme med dig, eller skulle du komme med mig? Hvordan fungerer det? Ej, du er da irriterende hurtigt. Hvad i verden foregår der med din... Hvordan kan du svømme så hurtigt? Det kan også være, det er bare dig, der er langsom, måske. Ah, det tror jeg, du tager fejl med det der. Altså, du svømmer da godt nok langsomt, faktisk. Det er da helt vildt. Ja, men jeg skal jo også lige huske, hvor det er henne. Hvorfor er det, du vil duellere mod mig? Jeg forstår dig ikke. Jeg skal jo have min skat. Den skat, den tilhører min familie, og de døde jo, bror. Altså, det gør den bare ikke. Jeg bliver nødt til at have den tilbage. Altså, prøv at, det er en offergave. Det er også en ting i piratmiljøet. Det ved jeg, det er. Det er det vist ikke helt. Altså, jeg hjalp dig, så er det en vendetjeneste, det der. At du giver mig nogle ting. Det er sådan, det fungerer, ikke også? Ja, altså, hvor er det, vi skal hen? Det her, det er jo... Det er mega dybt. Hvorfor vil du svømme herude? Det burde være lige her omkring. Det ser rigtigt ud, det her. Ja, altså, er det hernede? Ja, lige her. Okay, vent lige lidt. Kom op igen. Ja, jeg kommer op. Vi skal lige have en dyb indånding. Er du klar? Ja, altså, prøv, jeg kan trække vejret længe under vandet. Jeg har alle mulige seje ting på min hjelm og sådan noget. Okay, ja. Jamen, lad os komme nedad. Okay, altså, er det bare derned? Hvad er det dog for et sted? Ja, du svømmer bare dernedad. Jeg kommer derned. Hvad er det for et sted, du har fundet?
Jamen, du skal lige lande rigtigt dernede. Det vil jeg anbefale. Det var tæt på. Hvad er det for et sted, det her? Hej. Hej. Hvad er det for et sted, du har fundet dig? Jamen, kan du lige gå ind? Der er jo ikke noget under os. Altså, hvad er det her? Nej, præcis. Jamen, det er det, jeg siger. Man kommer jo ikke tilbage igen. Jamen, hvordan vil du overhovedet komme op herfra? Du kan jo ikke komme op selv. Vi er jo fanget hernede nu. Nej, jeg kender dem, der har bygget det, så jeg kan godt komme op. Okay, du kender dem. Men når jeg vinder, så er jeg jo fanget hernede. Ja, det kan man vist godt lidt kalde det. Jeg har ingen pind. Det vil jeg bare lige sige til dig. Jeg har ikke nogen pind. Okay, nu har jeg en pind. Ja. Ja. Der er et hemmeligt kodeord, som gør, at man kan komme op. Og det gør, at der åbner sig sådan en form for trappestige, som falder ned. Men jeg råber kun kodeord, Twitter, hvis det er, at du... Jeg har det. Jeg har kodeord. Chokolademuffin! Nej, det virker ikke. Er du dum? Hvad? Altså, jeg er ikke dum. Du er selvfølgelig ikke chokolademuffin. Hvad er det så? Ja, det har jeg tænkt mig at fortælle dig, hvis det er, du får mod over kanten. Ja, men hvordan vil du fortælle mig det, hvis du falder ud over kanten? Du kommer til at dø, når du falder ud over. Nej, jeg skal nok nå at råbe det, hvis du er heldig. Ja, så siger vi det. Nå, jamen, duellen går egentlig ud på, at man bare skal prøve at få hinanden ud over kanten. Og man starter med, at man har ryggen mod muren, og så går runden i gang, når man har talt ned. Okay. Jamen, så vi skal bare slå hinanden ud over kanten? Vi skal bare have hinanden ud over kanten, det er korrekt. Er sådan nogle forsvindingssignater og sådan noget tilladt? Nej, det er kun pinden, og du skal have dit armor af. Hvorfor skal jeg? Nej, jeg gider ikke til mit armor af. Er du fuldstændig... Det skal du. Jeg afbryder lige videoen kort, fordi vi skal have dagens joke op på skærmen her. Og i dag, der er det The Jack Money, der kommer op på skærmen, som har skrevet. Hvad for en kamp kan man ikke redde sig med? Svaret er selvfølgelig en hanekam. Og tusind tak for de kommentar. Hvis du gerne selv vil op på skærmen i næste video, skal du også bare skrive en joke nede i kommentarfeltet. Lad os komme med videoen. Det er jo... Hey, Mette! Det er jo selvmord! Du skal have det af! Jeg kan ikke få det hele af. Jeg kan ikke få min hjelm af. Det siger jeg bare lige til dig. Os hjelmen! Jeg kan ikke få min hjelm af, for pokker det! Den sidder fast på mit hoved. Åh, har du været så dum at tage den på hovedet? Ja, altså, det var sådan set noget af det, der lå i din kiste, så vidt jeg husker. Ja, den er det første trick i bogen. Den kender man da godt. Den skal man aldrig tage på hovedet. Nå, det vidste jeg ikke noget om. Du skal bare sige til, når du er klar. Jamen, jeg har været klar, siden vi startede. 3, 2, 1. Jakkadagadag! Okay. Hvad siger du, jakkadagadag? Nu slapper vi lige af her. Sådan. Ja, lige præcis. Du får test. Sådan der. Ja, lige præcis. Så stopper vi. Så stop. Ej. Sådan der. Så. Okay, stop. Hold pause. Hvad du siger? Man kan da ikke stoppe en duel midt i duellen. Det kan vi da i hvert fald. Prøv at, kan vi ikke finde en eller anden fredsaftale? Det giver ikke nogen mening at stå herude og slås mod hinanden. Jo, det giver totalt meget mening. Jeg skal have min skat. Okay, men du kunne også bare få... du kunne få en stack. En stack af dine diamantbloks. Der ligger jo en helt bobble chest. Tror du, jeg er dum? Ja, men altså, nu tilbyder jeg dig faktisk at få noget af min ejendom. Det er mig, der ejer den skat. Nej. Det vil jeg bare lige sige til dig. Som en piratpige, så er det vigtigste i mit liv at bringe ære over min familie. Og jeg ved, min familie sidder og kigger men din familie lever himlen, ikke mere. Og, nej, men de kigger på mig op fra himlen af. Nej, det gør de i hvert fald ikke. Og hvis jeg går med til bare at tage én stik ud af en dobbelt test, så vil jeg da godt nok blive grint meget af. Prøv, det er simpelthen det dummeste, jeg nogensinde har hørt. Din familie sidder ikke deroppe og kigger på dig lige nu. Du er under jorden, for pokker. De kan ikke engang se dig. Altså, du er neden under en stenblok. Vi starter forfra. 3, 2, 1, go! Okay, ja, nu slapper vi lige af. Så, stop! Så der! Stop! Nu stopper du selv med at stoppe hele tiden! Altså, prøv at... Jeg kom til at tænke på noget, ikke? Ja! Hvorfor er det, du har den der grimme klap for øjet lige der? Altså, hold da op, hvor ser den ikke godt ud til. Burde du ikke måske vælge en farve i stedet for? Det er sådan, det ser ikke sådan super godt ud på dit øje, det der. Det vil jeg bare lige sige. Jeg har mistet mit øje til en megalodon. En megalodon? Prøv at, de er uddøde for mange år siden. De findes slet ikke. Ja, det er noget, du tror. Jeg så den dybt i øjnene, og så borede den dens tænder ind i mit ene øje. Men jeg nåede lige at slippe. Så stopper vi det her! Så... Er det virkelig det bedste, du kan? Prøv, det er bedste. Jeg kunne stå derude når som helst, hvis det var det, ikke også? Ja. Det er jo ikke, fordi det er svært at få dig ud. Jeg vinder den her kamp,
Nemt. Ja. Det gør jeg. Med dig. Altså, så vi er startet ifølge dig, eller hvad? Selvfølgelig er vi startet. Kan du komme ind? Kom ind med... Ja, så kommer du kommer her. Ikke til at vinde. Stop, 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 stop. Nej! Nej, nej, nej. Hvad sker der? Hvad sker der? Åh, oh, nej, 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 nej. Hvor er jeg henne? Hvor er jeg henne lige nu? Altså, hvad sker der? Jeg falder! Falder jeg? Hvor er jeg henne? Hvad er det? Er det himlen, jeg kan se der? Hvor er det, jeg er på vej hen? Hvor falder jeg ned? Hvad er det her for noget? Oh my god, hvad sker der? Jeg har fået en totem of undying. Jeg falder ned. Jeg kommer til at dø. Jeg dør af det her. Nej, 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 hvad sker der? Hvad sker der? Hvad sker der? Hvad sker der? Sygt. Hvad skete der? Hvor er jeg henne? Jeg ligger bare i stå. Jeg kan ikke bevæge mig. Jeg kan ikke bevæge min krop. David! Er der nogen? Hallo? Hvad sker der? David! Det er virkelig dårligt vejr, altså. David! Hallo! Virkelig bare ned i grotten. David, nej, hjælp! Hjælp! David! Hallo! Cetis? David! Cetis, hvor er du? Jeg er ikke ned i grotten. Hjælp! Hvad laver du? Hjælp, jeg ligger heroppe et sted. Jeg ligger oppe et sted. Jeg ved det. Hjælp! Ej, har du nu været op og lege med Bumle? Ej, du vil ikke sige, du er oppe ved Bumle. Helt ærligt. Du løber jeg op til Bumle her. Hjælp! Hvad? Løb jeg forbi dig? Jamen, du er jo ikke noget sted. Lige der. Hjælp! Hvad i alverden sker der her? Cetis, hvad sker der med dig? Altså, hvad har du lavet? Jeg har det ikke så godt, David. Der ligger knogler over det hele, og blod og alt muligt. Altså, hvor meget har du lige kravlet i træer? Jeg har ikke kravlet i nogen træer. Prøv at høre, Cetis, man finder altså ikke blomster op i træer. Blomster, de går på jorden. Jeg har været i en duel på... En duel? Altså, har du nu spillet Yu-Gi-Oh eller hvad? Jeg har været i duel med piratpinen. Hvad mener du med piratpinen? Jeg kan ikke bevæge mig. Jeg kan ikke røre en muskel. Ad. Ej, de er sådan helt fedtet. Dine knogler er så vildt fedtet. Ad. Du kan ikke kalde mine knogler fedtet. Nu må du simpelthen... Jeg ligger helt... Jeg kan ikke gøre noget. Men du ser ikke ud til at have det særlig godt. Men jeg har... Ej, du er altså helt... Din ben er helt... Det ene er lidt mindre end det andet, og din arm er mindre end dit hoved, Mika. Du er nødt til... Ej, se det svært. Du må hjælpe mig på... Jeg kan ikke gøre noget her. Hvordan skal jeg hjælpe dig? Hvad mener du med det? Det ved jeg da. Det er dig, der har kræfter. Okay, ved du hvad? Jeg prøver lige hurtigt en kræft, okay? Ja. Er du klar? Du kan ikke gøre det. Du kan bare gøre det til dagen. Oh my god. Nej, det var heller ikke det, jeg prøvede. Jeg prøvede faktisk at... Ej, jeg har været ude at øve hele dagen. Altså, og nu er det blevet dag igen. Prøv at høre, det her, det kan ikke være rigtigt. Men jeg prøver lige noget andet. Hvad kan du gøre? Jeg prøver lige... Jeg har brækket alle mine knogler. Ja. Altså, hvad sker... Hvad laver du? Jeg tror, regnen stopper, gør det ikke? Eller... Jo. Okay. Altså, det var ikke rigtigt det, du skulle gøre, jo. Altså... Nej, det var faktisk overhovedet men ikke det, jo, det er meget rart. Nu er det lidt varmere at ligge her. Altså, men... Jeg har stadig brækket alle mine knogler. Jeg kan ikke bevæge mig! Nej... Det er jeg lidt ked af. Jeg ved ikke helt, hvad jeg skal gøre. Så må du må op til... Du må gøre et eller andet. Få fat i nogen, der kan hjælpe mig. Jamen, jeg forstår ikke helt. Altså, hvordan er det, du har brækket alle dine knogler? Jamen, prøv, jeg faldt ned fra himlen. Har du gjort et eller andet? Jeg har ikke gjort noget som helst. Altså, jeg var i en duel med piratpigen, og det var en kamp til døden. Og lige pludselig så falder jeg ned fra himlen. Men hvordan faldt du ned fra himlen? Altså, har du været oppe i himlen, eller hvad? Jeg faldt ned oppe fra lige pludselig. Jeg var over skyerne. Jeg var helt vildt højt oppe. Over skyerne? Hvordan kom du derop? Ja, det ved jeg ikke. Jeg faldt ned igennem en grotte, og så var jeg op over skyerne lige pludselig, og så overlevede jeg. Altså, men... nu giver det jo ingen mening. Du faldt ned, men så lige pludselig var du oppe. Altså, ja, det giver jo ingen mening. Det giver ikke nogen mening. Det gør det ikke. Men har du lavet et eller andet dumt med dine kræfter eller sådan noget? Nej, jeg har da ikke gjort noget dumt. Men det siger, hvis du siger, at du går ned, for så at du... Det vigtigste er... Vent lige lidt. Hvad? Cetis. Ja? Hvis det er, at du er gået ned, ikke? Og du faldt ned, men at du så havner oppe, vil det så sige, at... Er vi... Det er uendeligt? Det... Så kan vi ikke... Altså... Hvis vi så har et hul hele vejen ned, og vi bliver ved med at falde ned i det hul, så falder man uendeligt, eller hvad? Så falder man ned fra himlen her. Men Cetis, hvis det er uendeligt at falde op og ned, er det så mon også uendeligt, hvis du sejler væk fra øen? Kommer man så... Det kan det ikke være på. Vi har været ude før. Vi har været væk herfra. Ja, men der tog en tornado også. Det er rigtigt. Men der må være en måde at komme væk. Det kan ikke passe.
Prøv at, det vigtigste er lige nu, at du finder en måde at hjælpe mig på. Det er vigtigt, okay? Ja. Okay, jeg prøver lige at løbe ud og lede efter hjælp, okay? Gør det! Oh, oh my god. Oh, det gør ondt!